Hvad så YouTube? Velkommen tilbage til endnu en banger. I dag skal vi hygge lidt på slot. Håber I nyder videoen. Den anden igen. Nej. Kom nu. Ej, væk med det der, Hold op. Shit. Vi kører. Kan de lave reload-scriptet, mand? Reload-scriptet, det er det vildeste. Nu kommer se. Dring. Ja. 5 Det er minutter til 2. Se, så kører vi allerede. Se, allerede godt. Øj, den dropper den. Kom nu med den. Det virker. Kom nu med den ned i midten der. Eller et hjerte. Ja, tak! Ja, tak! Nu kører vi. Nu lader vi den køre. Men det var de spændende, den skylder os for sidste gang. 5 minutter til 2. Okay. Okay. Ej, det er ikke... Det er 10 deadspins. Ja, men det er ikke sjovt. Det er jo sådan. Det er der ikke meget content i, jo. Det er ikke 10 deathspins. Kom nu, Lilla. Ej. Og så lige gul. Der gik overgevind. Gul. Ja. Hvad det er? Okay. Nej, den skal til at bygge nu. Hit. Ja, tak. Og lige lidt mere. Lidt mere. Igen der. Okay, lækkert nok orange hit, tror jeg. Ja, Orange. tak! Ja, tak! Slikke Det pind. hvad? Men det er fint. Rød, Det er rød, fint. Det er fint. slikkepind. Det er fint. Vi skal se nogle hits her nu. Ja, det er okay. Røde måske deroppe. Grønne, røde, et eller andet. Skal bare hit over det Okay. hele, og så skal vi... Grønne, ikke de ender der. grønne, Grønne, de ender. Ja, tak. Okay. Ja, tak. Det er huge. Det er huge. Det er huge. Jamen, det skal være lidt mere huge nu. Der er over en hel bonus endnu. Og en stor. Kom nu. Skal bare have hjerte eller Kom nu. Slikkepind. Slik på min pind. Ja, det er okay. Den bygger endnu. Den kan nå at bygge mere jo. Okay. Ej, den er det ikke. Det er doable. Det er doable. Kom nu. Hit den der. Ja. Ja. Prøv lige at lade være med at Grønne. hente på den. Ja. Oj, det er okay. Det er okay. Hjerter måske. Hey, den skal bare ramme nu, den skal. Nu skal den. nu Kom skal nu, den. var der bare fucking bygget. Retrick. Så er der bare rød slikpind over det hele nu. Kom nu, slikkepind. Nej, det må den ikke. 5 spins endnu. Kom nu med den. Godt. Ej, en skærm. Ej, Det er de det to må den sidste. ikke. Jeg sværger, det er de 2 sidste. Kom nu med den. Det er okay. Lilla, nej, det gør den ikke. Ej, grønne. Så den sidste. Kom nu, en mere. Ja, den danser. Den danser lige forbi, mand. 5. Den blå. Den er grov. 4. 4. Ej, så mand. Og så er det Og så bare vælger du den til højre. Nej, venstre. Nej, Ja, højre. Nej, længere venstre. venstre. Ja. Vi gider ikke Og nu skal vi se Wilds. Ja. Flere. Og lige 2 mere. Flere. Ja. Nu snakker vi lige så stille. Det er faktisk fint. En mere. Ja, nu snakker vi. Sindssygt. Ja. Det er godt. Endnu mere. Blå hund. Flere X'er, flere. Rodney. Ja, det er godt det her. Det er sindssygt. Det er Det er lækkerier. sindssygt, Kom så, det er Rodney. sindssygt. Ja, okay, det er lækkert. sindssygt, det der. Det er lækkert. Blå hund på etteren. Og det er okay. Kom, vi skal den. Blå hund på etteren. Q. Ja, det er lækkert. Nu er det begge. Tak. Blå hund. På hele vejen. Ikke den der, det er den falske blå hund, mand. Ja, oj. Ja, tak. Det går helt amok. Woo. Ja, der. Vi kører. Det bliver vi nødt til. Kom så. Vi er down bad. Med det samme. Okay, retrick første spin. Kom så. Flere julemand. Okay, en julemand i sidste. Det er fint. Retrick Det er mere. det. Julemand. Hvor bliver han af? Flere af ham. Helst. Ej. Har han ikke nogen nisser, eller hvad han kan tage med? Ej, har han ikke nogen venner, eller hvad? Hallo? Okay, en i første nu. Nu begynder vi at snakke. Vi retrigger igen. En mere. I midten her, det kunne være Altså, huge. den der en gang før, det var en, der var en max. Kom nu. Flere af ham. Ja, en mere nu. Øj, Wilds, hvorfor hitter de ikke? Maxfin på 1 kron. Det er 10.000 kroner herinde. En mere. Ej, en mere. Hvad laver han? Ej. Hvad laver gamle for? Hvor bliver han? Hvorfor er han også dernede? Ej, det er jo absurd. Det er jo sindssygt nære julemanden, han er, mand. Ja, det er flot, han danser forbi alle wilds, mand.
En dansemobil. Jamen, for lige at se ham, mand. Den laveste julemand, jeg kender. Ej. Danser lige forbi dem, mand. En Wildline 25. Det skal du sgu da ikke grine af, mand. Det er sygt, det her. Ej, det var lort. Fucker virkelig heller ikke med den. Hvor mange spins var det? 20, tror jeg. Vi har råd til en mere, vi har råd til en mere. Ja, kom Run it igen. back, run it back, run it back. Ej, giv ham lige en chance. Jamen, det er rigtigt. Kom så. Han skylder os 1700 kroner. Ja, det gør han. Svin, jeg håber selv med at få god julegave i år. Kom nu en mere. Vi skal have Hvorfor kommer han ud i den sidste altid? Det er fordi, vi glemte at reload scriptet. Ja. Ja, han kommer ikke her lige nu. Og nu kommer han med en i sidste spin. Anden sidste spin. Kom så, fuld line nu. Fucking pismaskine. Så snakker vi. Nu skal jeg have det med Nu er det nu, chat! Der er ikke lyd på. Der er ikke lyd på. Kom nu lidt, Redrick. Et eller andet. Ej, dildoer der måske. Dildoer der. Ej, ikke sådan en der. 3 af dem. Ja, okay. Lilla. Lilla hætter de ikke. Nej. Det har været lækkert, hvis de gjorde der, mand. Ej, ikke det her nu. Kom nu lidt. Ej. Det må den ikke, det her. Den er grim. Ej, Den er virkelig grim. Det er ikke nok. Det er ikke nok. Det er ikke nok, mand. Kom nu med noget mere. Dobbelt-drop den. Den er grim. Den er grim. Retrack i det mindste. Dildoer. Dildoer. Ja, Lilla er måske røde. Okay. Hjerter. Det er der overhovedet ikke. Kom nu med et eller andet herovre så. Ej, det må den ikke. Den er grim. Au. Den er ikke. Nu tænker jeg lige højt. Fruit party. Hvad? Fruit party. Vi kører. Sådan der var den. Det er noget med timing. Det er noget med numserne der skal komme ned og noget. Så er der lyd på. Ej, jeg skal lige... Lige overkanten. Der skulle have været eller Stjerne Nation, man. Eds Nation. Orange er Eds Nation. Eds? Vi skal se Eds. Der skulle have været Eds så. Eds. Kom nu lidt. Hvor bliver de af? Hvor gemmer de sig? Ja, det er okay. Okay, det er okay. Det er okay. Det er back. Det er money back. Det er back, og den har stadig noget at lege med. Kom back nu! Back. Ja, hvor er de henne der? Gå mok. X-Nation for fanden. Ej. X-Nation. Vi skal se det nu. Max X. Sidste 2 det nu. Oj, ej. Ja, det kan den ikke, Kom nu lidt. Svagt.